Hilsen mine venner. Dette er et kort over København, Danmark. København er en del af Øresundsregionen, som består af Sjælland, Lolland-Falster og Bornholm i Danmark og Skåne i Sverige. Den ligger på den østlige bred af øen Sjælland, dels på øen Amager og på en række naturlige og kunstige holme mellem de to. København vender mod øst mod Øresund, Vandstrædet, der adskiller Danmark fra Sverige, og som forbinder Nordsøen med Østersøen. De svenske byer Malmø og Landskrona ligger på den svenske side af sundet lige over for København. Med bil ligger København 42 km nordvest for Malmø, Sverige, 85 km nordøst for Næstved, 164 km nordøst for Odense, 295 km øst for Esbjerg og 188 km sydøst for Aarhus af sø og vejvej via Sjællands Odde. Undskyld mig. Kommunalenter gerne om København. Fortsætter. Bymidten ligger i det område, der oprindeligt var defineret af de gamle volde, der stadig kaldes fæstningsringen og holdt som et delvist grønt bånd omkring den. Så kommer boligkvartererne Østerbro, Nørrebro, Vesterbro og Amagerbro fra slutningen af 1800 og begyndelsen af 1900-tallet. Yderområderne Kongens Enghave, Valby, Vierslev, Vandløse, Brøndshøj, Utterslev og Sundby fulgte efter fra 1920 til 1960. De består hovedsageligt af boliger og lejligheder, ofte forstærket med parker og grønne områder. Det centrale område af byen består af relativt lavtliggende flad jord dannet af moræner fra sidste istid, mens de bakkede områder mod nord og vest hyppigt hæver sig til 50 meter over havets overflade. Valby og Brøndshøjs skråninger når højder på over 30 meter, delt af dale, der løber fra nordøst til sydvest. Tæt på centrum ligger de københavnske søer Sortedams Sø, Peblinge Sø og Sankt Jørgens Sø. Det er alt for nu. Tak for at lytte. Abonner venligst for de bedste kort og for kærligheden til København. Farvel.